børnene elsker helt nye ting, som jeg tænkte, det kommer de aldrig til at spise. Men det gør de. Børnene har mere lyst til at være med, fordi jeg ligesom er siger, hey, vi skal skralde løg i dag, yeah, siger de. Og før i tiden, så var de slet ikke med på samme måde. Det er godt, når man kan være stolt af noget, når man kan række ryggen og sige, det her har vi lavet, det har vi præsteret, det kører, ikke? Formålet med køkkenløftet er at løfte kvaliteten af de måltider, der hver dag tilberedes og serveres i offentlige institutioner. Det toårige udviklingsforløb er et samarbejde mellem Københavns Madhus og den enkelte institution, hvor institutionens potentielle udviklingsområder er i fokus. Køkkenløftet er bygget op omkring 5 løfter. Lige til at spise om den kulinariske kvalitet, rå varekvalitet om de varer, der bliver brugt, respekt for måltid om omgivelser, omsorg og samvær, den rette mad til de rigtige mennesker, om den ernæringsmæssige kvalitet og om ansvar og arbejdsglæde, altså de strukturelle og menneskelige forhold. Det her, når du får nogle ordentlige ting at arbejde med, så bliver du glad, og så bliver du fri i dit arbejde. Du bliver ikke bundet af det her, når den kan ikke mere. Det kan denne her. Processen i køkkenløftet starter med et opstartsmøde, hvor minimum 3 repræsentanter fra institutionen bliver informeret grundigt om den rejse, der nu tager sin begyndelse. Dernæst går vores koordinatorer i gang med at booke det første besøg. Vi gør en stor indsats for, at alle kalendere går op, da det er afgørende, at de rigtige mennesker er til stede på det rigtige sted og på det rigtige tidspunkt. Forud for mødet modtager institutionen en liste over ting, som skal forberedes til besøget. Det sikrer, at vi kan være så velforberedte som overhovedet muligt ved det første møde med institutionen, som kaldes kortlægningsbesøget. Under kortlægningsbesøget taler vores kok og en ekstern konsulent med køkkenmedarbejderen, lederen og mindst en fra det øvrige personale. Vi spiser også med for at få et indtryk af det daglige måltid. Inden vi går hjem, samler vi op på besøget sammen. Efter besøget udarbejder BioVeritas en rapport, som indeholder alle de mulige udviklingsområder, som kortlægningsbesøget har givet indblik i. Vi er ikke kontrollanter, når vi er ude på en institution. Og det handler ikke om at finde fejl. Det handler om at finde de steder, hvor institutionen kan udvikle sig. Og det er der, fokus skal være. Jamen, vi bruger mange forskellige metoder til at indhente, viden omkring praksis i institutionerne. Vi gør det igennem interview med ledere og med køkkenpersonale. Nogle gange så får vi også tid til at spørge ind til værterne, til det pædagogiske personale. Og så spiser vi med i måltidssituationen og ser, hvordan praksis er ude på afdelingerne eller stuerne. Det er selvfølgelig også for at få et indtryk af maden, den kulinariske vurdering. Cirka 6 uger senere afholdes udviklingsseminar. Her fremlægger 2 medarbejdere fra Københavns Madhus rapporten og gennemgår udviklingspotentialer sammen med repræsentanter fra institutionen. Efter udviklingsseminaret aftaler medarbejderne fra Københavns Madhus og repræsentanterne fra institutionen, hvilke områder der skal arbejdes med. Det bliver skrevet ned i en udviklingsplan. Selve udviklingen af maden og måltiderne i institutionen foregår så i løbet af det næste halvandet år. Det er forskelligt, hvad institutionerne vælger at fokusere på. Men et udviklingsforløb indeholder ofte sidemandsoplæring og kurser for henholdsvis køkkenmedarbejdere og måltidsværter. Københavns Madhus giver råd og retning, men den tid og de ressourcer, institutionen selv investerer, er det, der rykker. Efter udviklingsforløbet kommer kokken fra Københavns Madhus og konsulenten fra BioVeritas på besøg igen og gør præcis det samme som under kortlægningsbesøget for at vurdere, hvor meget der er sket på mad- og måltidsområdet i institutionen. Efter halvandet år kommer vi igen, gør status og giver vores bud på, hvordan I kan fortsætte udviklingen og forankre resultaterne på egen hånd. Hele forløbet ender forhåbentlig med, at måltiderne i institutionen har fået et løft. Til glæde for medarbejderne og ikke mindst for de spisende.